Rasmus. Hej, velkommen til. Tak. Vi skal bruge en rolle. Vi skal råbe rigtig meget. Og ja, Rasmus, hvis du lige forklarer nærmere. Ja, Rasmus, du hører. Så vi har en scene, Brad Pitt, ude på Nørrebro her i aften. Kom ud. Og jeg kan se på din CV, at du er meget interessant. Jeg har lavet alt muligt. Denne her, det er den, jeg råber mest i. Det her, det er det jyske, jeg dyrker i den. Her taler jeg både københavnsk, jysk. Taler primært jysk her, jeg taler jysk her, men jeg kan altså også jeg kan også godt tale engelsk. Hvordan er det engelsk? Det er, kan du prøve at præsentere selv på engelsk? Yes, my friend, nemmere at være sådan. Ja. Kan du cykle på her nogle kvaliteter med? Jeg har aldrig lært at cykle, men altså, jeg kan heller ikke se, ligesom, hvad det her med... Nej, du skal være postbud. Så det, hvis jeg siger løbehjul, hvad siger du så? Ja, det kender jeg godt. Ja. Ja. Det kan jeg sagt. Ja. Kunne du se dig selv stå på løbehjul sammen med Brad Pitt hen over Nørrebro? Det kan jeg godt, det kan jeg godt. Ja. Det er heller ikke fordi jeg ikke vil. Nu slår den mig bare, og nu tænker jeg bare højt, hvorfor Brad Pitt, altså? Hvorfor Rasmus Bjerg? Jeg vil sige, vi ringer. Tak for, tak fordi du kunne komme. Har I andre, der kommer andre ind? Som vi ringer. Nikolaj Carvalho har skulle komme. Han er også taget på. Han er blevet rigtig stor. Rasmus, tag en sodavand, og så kan du... Ej, jeg synes kraftigt, det. Jeg synes, det er snobbet. I har ikke lavet en skid. Nej, det har vi ikke nu. Og jeg kommer her, jeg har lavet de første 6 serier. Ja, men prøv altså, at høre. Det eneste, vi ser for dig, det er den her, ikke også? Det kommer du ikke særlig langt med. Vi vil have noget kød på bordet, at du serverer ikke en skid med det her skidmateriale. Dolf og Wulf. Pis. Hvem kalder en film for... Hold det her. Hvem kalder en film for pis? Du kan ikke kalde en film for pis. Yeah!